AEG har her produceret en tørretumbler, som sikrer en meget skånsom tørring af dit tøj. Den er utrolig lydsvag, og så får du en model med en slidstærk motor. Den har fået meget ros med på vejen i udlandet, og med god grund. Du får blandt andet en intelligent maskine, som vil passe på det tøj, som du putter i den. Så det er et rigtig godt bud på en god tørretumbler. Den er ret klassisk at betjene. I venstre side der har du vandbeholderen, i midten der har du programvælgeren, og til højre der har du display og alle tilvalg. Du har mulighed for at lede vandet direkte ud i dit afløb. Det kræver blot, at du køber en slange, som monteres bag på maskinen. Modellen kan tørre op til 8 kg ad gangen, svarende til 24 våde t-shirts. Til langt de fleste familier er den her kapacitet nok. Den er udstyret med en ProTrix plus skånetrumle, som passer på dit tøj. Den er Woolmark certificeret, så den vil tørre dit tøj på den mest skånsomme måde. Eksempelvis roterer tumlen på forskellige måder med forskellig hastighed, alt afhængig af hvilket program du vælger. Så du er sikker på den rette skånsomme behandling, som netop dit tøj fortjener. Dermed vil den aldrig overtørre dit tøj, bare du vælger det rette program. Den har derudover også LED-belysning inde i tromlen, så du har et godt overblik over tøjet i maskinen. Den er også udstyret med sensorstyret tørring, også kaldet et OptiSense. Det vil sige, at den stopper helt automatisk, når tøjet det er tørt. Det sparer til dels på strøm, men det skåner også dit tøj, da det ikke skal tørre længere tid end højst nødvendigt. Den ligger i bedste energiklasse A++++, og det gør den på grund af den indbyggede varmepumpe, som bruges til at genanvende den opvarmede luft. På den måde skal maskinen ikke bruge ret meget energi til at genopvarme luften, så strømforbruget holdes altså nede på den her måde. Samtidig så har den en kondenseringsevne A, som er det bedste niveau. Maskinen slipper kort og godt ganske lidt fugt ud i det rum, den står i. Det vil sige, at den er ideel at have stående i selv små rum, som badeværelser, mindre brygger sig. Motoren er en kulfri motor, som AEG giver hele 10 års garanti på. Den har et hav af programmer og flere tilvalgsprogrammer. Alle er med til at sikre en skånsom tørring af dit tøj. Flere af programmerne er naturligvis ved flere forskellige temperaturer, og udover de traditionelle programmer er der også flere genvejsprogrammer til de typer tøj og tekstiler, som man oftest tørrer. Her kan der blandt andet nævnes et program til jeans, silke, sportstøj eller uld. Alle programmer står naturligvis godt beskrevet i brugsanvisningen. Læs den godt igennem inden brug, så du er sikret en rigtig holdbar maskine i mange år. Maskinen den overholder standardmålene, men husk lige for en sikkerheds skyld at måle efter, om der er plads til den hjemme hos dig. Og har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at kontakte os.